har en klump i halsen. Så kan du bare hoste en tid. Det må du ikke. Vi tror, du har corona, hvis du hoster. Jeg er fucking island keeper, pro gamer, shit. Hvad? Wow, det er godt nok noget. Du må ikke skrige så voldsomt. Jo, det er mit kampskrig. Holy shit, wow, wow, wow. Kom her og snak med mig. Nej, nej! Jeg løber bare rundt med ham. Gå væk, din banan, krænker! Ha? Skal du krænke min banan? Nå, så du vil ikke, eller hvad? Kan du bestemme dig? Hva? Dø, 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 dø! Ah, we're getting attacked! Ah! Oh, fuck, blå af! What the fuck? Åh, oh, lord. Hvordan fanden kunne de komme ind til det? Ja, dø, de. What the fuck, nej! Jeg lagger! Nej, jeg var sæt gået i stykker! Ja, jeg var sæt gået i stykker! Det er mit shout, kan du ikke se, jeg har shoutet? Ja, der kommer en! Tag alle mine kills! Nu! Hvorfor skriger du? Åh, var det med at ryge Void? The Voice? Ja, jeg holder lige i finalen, The Voice! Jeg holder lige i finalen, The Voice! Det må jeg nok sige, det er jeg sgu ikke set komme. De kunne godt lide min skrig. De kunne godt lide, at jeg kunne ramme så høje toner. Oh. Emeralder. Hvad i verden var det for en lyd? Hvorfor? Nå. Hvad? Luft, ved du hvad? Jeg ved ikke, du bliver ved med at provokere folk, og det er ikke så godt for vores omdømme. Det er udmærket. Good. Du falder altid i The Void. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Jeg er seriøst, jeg har ingen anelse. Du kom på førstepladsen i første kill, og for at du nakkede de der så mange gange. 21 gange. Det er det fjerde gang. Fjerde gang, hvor vi håber, at vores noob-procent falder lidt. Ja, du må lige indrømme, at vi er ret bag nogle gange. Ja, du er. Bitch, what? Ja, vores seng er ikke engang dækket! Glem, dæk vores seng lige nu! Nej. De er bare så fandens frække, de der diamanter. Man skal både kotte ovn og lave fort. Altså, jeg dør før tid af stress. Mit hår, det er bare helt gråt, og mit ansigt er helt rynket. Jeg spinder bare en sådan en rosin. Ej, det er jo to svenskere, der er i chatten her. Det kan jeg slet ikke holde ud. Men hvor kommer jeg fra? Danmark. Du har en lige i røven. Der er en rød på vej over til os. Ja, jeg har set ham. Er det mig? Nej. Iron Golems. Ej, hvor er det ulækkert. Hvad fanden er det for en lortetaktik? Ej, hvad fanden skete der? Nej! Er det pædofil? Og så har jeg lukket mig hen i et hjørne. Det er sgu da ulækkert. Det er sgu da dig, der går med ham over i hjørnet. Jamen, jeg er jo en dum lille pige. Ja, der er nogen over på vores sted! Hvad fanden? What? Jeg kommer. Han har taget vores seng. SG. Ja. Yeah. Prøv at holde øje med mig, at jeg ikke falder ud. Ja. Nej, jeg kan så... Du skal se det hurtigere! Jeg prøver det. Nej, klik du. Nej. Wow! Nej. Siden jeg hørte Rudolf, eller jeg kan ikke huske, hvad det er Rudolf, der har jeg altid haft den på hjernen, seriøst. Lige siden dengang, du hørte den for første gang, har du haft Rudolf på hjernen.
Jeg synes, at Jeg var det bare... er meget vildt. Hun er pænere dansk eller nordmand. Stress. Are you fucking kidding me? Hvorfor bliver de ved? Nej. Oh my god. Morten. Hvad fanden hedder han? Nej! Nej, gå væk! Det er guld mand. Okay. Køb det. Ja, pas på, det kommer over til os. Ja. Jeg tog deres seng, de tog vores. Ja, jeg kan bare lide. Du skal ikke helt til at tage alle mine drenge, okay? Jeg tager ikke helt til dine drenge. Jo, du gør. Hvad fuck er det der for noget med, at kvinder skal på arbejdsmarkedet, mand? Nej, nej, nej. Fuck det. Kvinder skal tilbage i køkkenet. Ej. Så skal du ikke. Nej, hvad fanden? Ej, så kommer der ikke bagfra. Okay, vi skal købe en spand vand. Nej, for fanden. Nej. Han skvattede ned. Han skvattede ned? Ja. Nå, jeg troede, du var med. Ej, nej, nu tager han vores ting, han tager. Det går faktisk virkelig godt lige nu. Ja, det gør. Jeg tør ikke sige, at det går godt, men det gør. Nej, det går fucking lort. Jeg skulle have haft noget. Skulle... Hvad? Ej! Hvad er det, han prøver? Ja, det er godt, det er godt, det er godt, det er godt. Det er rigtig godt. Kom, vi smadrer dem. Kom op til dem, så siger vi, bro, du skal smadre os, mand. Ikke? Og det er det, vi gør, det er det, vi gør. Jeg siger til dig, det er det, vi gør. Hvad er det, vi gør? Hvad skal gøre, mand? Hvad skal gøre, mand? Brrrr! Det kan gå godt, gå galt! Puss. Vil du lade være? Ja. Mit berømte trick shows. Se, Glimt! Ja! Jeg tror, det. Hvorfor det gør det? Jeg bor lige i ansigtet. Det gør du også. Det er smukt. Du tager den. Glimt, du tager den. Nu! Nu! Ja! Ej! Han kommer! Han kommer! Hjælp! Han prøver til en time. Han tager os! Det er kraftigt, men det skal bare ikke. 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 Okay. Ej! Nej! Han er jo blød. Fuck, der er meget af det her lort. What? Har han rage quittet? Jeg synes, vi går over til... Nej! Nej! Hvad nu? Der er fire. Nej! Nej! Jeg ved ikke, jeg ved godt, vi ikke må team, men det er faktisk okay, det her. Så du prøver bare at være sød? Mit knæl er klør. Det synes jeg lige, jeg skulle vide. Kan de her? Ja, jeg er hernede op, skulle der. Åh, lak. Og nu lakker du lidt grøn, det er godt. Jeg fik ikke der seng! Nej! Nej, jeg forvirrer ham. Hvor er der så i overhovedet? Hvorfor er han alene? Men hvorfor er hun alene? Det er det, jeg siger, at han blev kigget på grund af Interpol. Jeg hørte nogen bruge Interpol. Også mig. Ja, hun er her. Hun er oppe i huset. Det er fair nok. Bare lad hende stå der. Distraher hende. Distraher hende for alt i verden. Okay, men hun har kun et liv. Shit. Og har du hendes seng? Jamen lidt. Ja, så tag hende. Ja! Yeah! Det eneste,
Det eneste win, hvor mange gange har vi prøvet 10.000 gange, jeg ved ikke, altså.